For mig er det lidt en drøm, der går i opfyldelse, jeg får lov at kommentere det, og det kommer til Danmark. Det havde jeg jo selvfølgelig aldrig troet. Let the show begin. Det bliver jo en helt fantastisk oplevelse for borgerne i Holstebro og Holstebro Kommune, at et af verdens største cykelløb, hårdeste cykelløb, kører igennem vores kommune og igennem vores by. Det er jo rigtig stort, at vi får lejlighed her i Lemvig og lægge bakker til det årets første bjergspurt, og også den mest nordlige bjergspurt, der nogensinde har været i Sions historie. Det er en stor sportsbegivenhed, der løber af stablen, og for Struers vedkommende, jamen der skal vi have byen klædt i lyserødt. I nogle af vores rundkørsler her i Ringkøbing-Skjern Kommune, der har vi plantet omkring 70.000 lyserøde hyacinter, som vi regner med, at der står i fuld flor nu, når vi kommer til den 6. maj. Det blæser, som det gør i dag, så bliver det simpelthen et mareridt for rytterne. Og det ved de, når de sidder her, men selv et felt, som Italien rundt, som er et af de stærkeste i verden, de vil typisk ikke køre mere end 25 timer her. Det er fint med Herning, og det er godt med Herning, men det er ikke noget at skrive om hjem naturmæssigt set. Det er det, når man kommer herop til Limfjorden. Så er naturen da. Herning, det er lidt kedeligt. Vi tror på, at det cykelløb er så stort, at rigtig mange nordmænd vil komme herned. Og så tror vi selvfølgelig også på, at det er inden for køreafstand fra Europa, der tror vi på, at der kommer rigtig mange kørende her til at overvære den kamp, der skal være med vestenvinden her i det nordvestjyske hjørne. Altså er det så hård en blæst, som det er i dag, så bliver det kaos. Der kan blive afstande som på en bjergetap. Hele turen langs vestkysten den er storslået på en eller anden måde. I dag var der en voldsom vind fra nord. Og de her klitter og det her kæmpemæssige område, man kører igennem, er jo meget imponerende. Vi ved jo, at Belgien, Holland, de flamske lande, der ved man jo, at de cykler, han har sagt næsten med rundt og følger de store cykelløb, men de kommer jo også måske fra Norge på grund af Husov, og derfor er vi klar her. En af de få danske bakker med håndholdsving på. For dem ikke noget særligt, men er meget smukt. Det her, jeg tror, de når at lægge mærke til det, men det gjorde jeg. Ja, så er vi nået til Struer. Det synes jeg er dejligt sted, fordi der er med. Hele det turistmæssige event og mulighed, der ligger i det, skal selvfølgelig markedsføres i forbindelse med Giroen. Vi skal have nogle billeder ud omkring Struers beliggenhed, og vi skal fortælle om, hvilke muligheder der er også for cykelturisme i og omkring Struer. Det er bare, de holder den åben til Italien rundt, må ikke? Vi er helt sikre på, at det her er noget, der rykker turisme og erhvervsmæssigt. Vi ved jo, at der sidder så mange millioner foran skærmene hele verden over og følger det her store cykelløb. Så vi er sikre på, at det her giver en branding-effekt lang tid efter. That is what Giro is. The toughest race in the world's most beautiful place. And we are the men who will write history.